Lena Petersen, formand for Åbne Atelierdøre og vores borgmester Sten. Værsgo, Lena. Kære kunstner, kære publikum, kære borgmester. Velkommen til Montmartre-markedet her i Nygade. Så er der gået et år, og nu er vi her igen. Dette arrangement laver vi, fordi vi synes, det er sjovt. Men vi vil også rigtig gerne gøre opmærksom på os selv og vores åbne døre i morgen og på søndag, som er åbne fra 10 til 17. Vi vil rigtig gerne vise jer rundt i vores atelier og værksteder, så I skal være så hjertelig velkommen. Lige heroppe på torvet rundt om hjørnet i Torvcenteret har vi den store kunstudstilling, hvor vi hver især udstiller et værk. Der er i alt 88 værker. Jeg kan anbefale at besøge udstillingen i weekenden, hvor der er udvidet åbningstid. Både lørdag og søndag er der nemlig åbent 10-15. Det er rigtig dejligt at se den store opbakning omkring dette arrangement. En særlig tak skal lyde til de mange kunstnere, der er med her i dag. Museum Jorn, som også er her, hos dem kan man prøve en maleteknik, som Jorn brugte. Elever og lærere på Rudolf Steiner skolen optræder som gademusikanter, og Folkekirkens Nødhjælpsgenbrugsbutik har også bidraget med et par gademusikanter. Tak til alle annoncørerne i vores katalog. Tak til Visit Nygade for samarbejdet og for sponsorering af limeren Solo. Tak til Silkeborg Kommunes børne- og ungeinstitutioner for de meget flotte stole, de har lavet ude i institutionerne. Kunstprojektet hedder Stol på Nygade, og det er blevet rigtig godt modtaget. Der er rigtig mange stole udstillet. Om vi når op på 200, det må så være op til jer og til efter. De danner til sammen en lang slange ned gennem Nygade, og stolene er til at betragte. Tak til Werner Lynge, fordi du er i dag vores konferencier. Werner Lynge, som vi har hilst på, vil blandt andet afvikle vores store kunstlotteri med masser af kunstværker og en stor hovedgevinst på 5.000 kroner for Feline håndlæst. Dette gavekort kan eventuelt gå til det rigtige Montmartre i Paris. Så er der bare at ønske, at værbuderne er med os de næste 3,5 timer, og at I må nyde stemningen her i gaden. Rigtig god fornøjelse til alle, både store og små. Men inden da, så vil jeg hermed give ord til vores borgmester, Sten Lindum. Tak for det. Er der overhovedet lyd igennem? Ja. Hold de nikker. Du er godt. Velkommen til Montmartre. Velkommen til en gade, der summer af liv, kunst og musik. Det er jo næsten som at være der selv. Altså Montmartre i Paris. Jeg synes, det er fantastisk, når kunsten den flytter ud af kunstnernes værksteder og kommer til syne i byen. Det har næsten en magnetisk virkning på os. Vi bliver nysgerrige om at rundt og se og tale med kunstnerne. Og måske så giver det os også blod på tanden til at tage ud og besøge kunstnerne i deres egne værksteder. Det har vi mulighed for her i weekenden, hvor 88 kunstnere åbner dørene og inviterer os indenfor. Jeg håber, at rigtig mange vil tage imod den invitation. I år der er det Jorn-år. Asger Jorn, han ville have fyldt 100 år. Men det er interessant at se, hvordan han stadig i dag kan inspirere os. Som ung var hans store drøm at komme til Paris. Han solgte endda sine malerier på forskud for at finansiere sin tur derned. Han var tiltrukket af det kunstneriske miljø. Det, der også fascinerer os, når vi i dag oplever Montmartre her på Nygade.
Mens Asger Jorn han boede i Paris, der købte han gamle malerier på loppemarkeder, som han malede over med farverige væsener og figurer. Og vi kender nok bedst maleriet af den foruroligende ælling. Om det er med inspiration fra Asger Jorn, det ved jeg ikke. Men i dag, der bliver vi også mødt med et enestående kunstværk her på Nygade. Stol på Nygade hedder det. Flere hundrede genbrugsstole er malet over, de er dekoreret af børn, dagpleje, vuggestuer, børnehaver, SFO osv. Hver enkelt stol der blev til et lille kunstværk i sig selv, og som de er samlet her på Nygade i en lang slange, jamen så bliver de sammen en flot kulturinstallation. Jeg vil slutte af med at sige stor tak til Åbne Atelierdøre for både at invitere os indenfor i værkstederne, og også for at bringe kunsten ud til os her på Nygade. Jeg håber, at I alle sammen får en rigtig god oplevelse, når I nu tager en tur her forbi Montmartre. Rigtig hjerteligt velkommen til. Tak til formand Lina, og tak til borgmester Sten, og tak til alle jer, der er dukket op. Få noget ud af eftermiddagen. Gaden er lang, og mulighederne er mange, og cirka en gang hver halve time, så kan man komme herop og score rigtig kunst. Så nemt er det ikke. Man skal starte med at gå op og købe nogle lodder. Et lodder koster 10 kroner, 6 lodder koster 50 kroner. Men så er der til gengæld også en god chance for virkelig at få noget fantastisk kunst med hjem. Så hold jer ikke tilbage, se at få hævet børneomsprækken i et af de herværende pengeinstitutter, og så kommer op og købe en hel masse lodder. Vi gør en god sag for Åbne Atelierdøre og for kunst i Silkeborg. Ja.